jo kommet lidt med på et afbud, så jeg skal forsøge at røvle mig gennem noget, I kan forstå. Jeg er jo her, så blandt andet fordi jeg netop er julebenet. Og dermed er jeg også en af de tunge, vanskelige, svage grupper. Og det er jo så det, jeg skal forsøge at sige lidt om. Jeg kan jo lige for sig kun repræsentere mig selv og blive på egen banehalvdel, men det kan jo være, at der er nogen af jer dernede, der føler sig identificeret med det, jeg siger. Det må vi se. Ellers håber jeg på et ordentligt buråb. Jeg er nemlig vanskelig. Jeg er tung, og jeg er svag. Og jeg spørger mig selv, om det nu også kan passe, at alt det kommer oven på mig, fordi jeg nogle gange sidder ned. Bliver man nu alt det, både tung og vanskelig og svag og krævende, af at sidde ned? Og umiddelbart så tænker jeg jo, at hvis det er tilfældet, så har vi jo et problem for alle siddende mennesker i denne verden. Det er altså erhvervsledere, kontorpersonale, unge under uddannelse, you name it. Men det er nogle gange min skæbne at være tung og svag og vanskelig. Og det er det blandt andet, fordi jeg forlanger retten til at leve et såkaldt normalt liv. Jeg forlanger retten til at kunne gå på café og drikke fadøl med min mand en fredag aften. Men det kan ikke lade sig gøre. Det kan slet ikke lade sig gøre i Danmarks næststørste by, at jeg en ganske almindelig hverdagsaften kan komme ind på mit stamsted eller min yndlingscafé. Der er nemlig trapper. Hvis ikke der er trapper, så er der for smalle døre. Og hvis ikke der er for smalle døre eller trapper, så står der en dame, MK, i beværtningen og ser ud som om, jeg ikke må være der. Fordi når jeg skal sidde i den stol, så er jeg jo ikke normal. Og normale mennesker skal ikke drikke øl. Ligeledes har jeg tilladt mig. Jeg har faktisk formastet mig til at gifte mig. Jeg har også formastet mig til at få børn. Det kan man heller ikke, når man er handicappet. Det kan ikke lade sig gøre. Folk spørger tit mig om, hvordan det overhovedet kunne gå for sig, at jeg kunne gå hen og få børn. Så prøver jeg lige at tænke tilbage på, hvordan det nu var, vi havde seksualundervisning i folkeskolen. Hvordan nu var det nu med det der med mand møder kvinde og sød musik opstår? Og ved I hvad? Det er det samme for mig. Uanset om jeg sidder ned, om jeg har arme og ben eller ej, så kan jeg også få børn. Og jeg drister mig til faktisk at sige, at jeg er en god mor. På trods og med handicap. Men når jeg bevæger mig rundt i Danmarks næststørste by, i et moderne årti, som vi nu lever i, år 2010, så undrer det mig, at en ganske almindelig ung kvinde på 32 år som mig, bliver så begrænset. Sgu ikke af mit handicap, fordi min stol er terrængående. Den kan køre 13 km i timen for at kunne følge min søn på mountainbike. Det har jeg så også alt fået kommunen til at bevilge. Det var dejligt. Så det er faktisk ikke mit handicap, der begrænser mig. Det er tilgængelighed eller mangel på samme. Det er folks holdninger til mig. Jeg har meget tit stået i en tøjbutik og skulle stave ordet bluse. Og jeg ved ikke, om I kan give mig ret i, at jeg sådan er, hvad skal man sige, sådan tilnærmelsesvis velformuleret. Jeg plejer ikke at have problemer med at gøre mig forståelig, men ikke desto mindre, i det øjeblik, jeg går ind i modforretning, så kan man ikke forstå, at et menneske som mig, der sidder ned, skulle have behov for ordentligt tøj. Hvorfor går jeg ikke, hvis han har lukkentøj på? Og så er det, jeg siger, så bliver jeg gal og sur og vanskelig og tung og træls igen. Fordi jeg er almindelig. Jeg er et ganske almindeligt menneske med kompetencer og viden, know-how og erfaring, lyst til livet, ambitioner og alt det andet, som alle andre på og med jul eller krykker eller blindestok eller hunde eller hvad har vi, også er. Jeg tror, det er meget vigtigt, at vi kommer ud af den her kasse, der hedder, at vi er kvævlander. Vi skal nemlig ikke brokke os til bedre rettigheder. Vi skal ikke brokke os til mere frihed og mere ligeværd. Vi skal vejlede. Vi skal rådgive. Vi skal være vores egne specialister.
Vi skal nemlig gå ud og fortælle alle de andre, hvad vi kan, og hvad vi er, og hvor gode vi er. Og vi måske faktisk er de eneste, der ved, hvad tilgængelighed vil sige. Vi er de eneste, der ved, hvad de der trapper foran barn, eller den der høje vandforbrugsterminal, hvad det betyder for vores evne eller mulighed for at færdes normalt. Altså, det kunne jeg godt tænke mig at, ja, at sige til jer, at vi skal være med at brokke os. Vi skal fortælle. Vi skal vejlede. Vi skal være de gode rådgivere. Nemlig os, der er eksperterne. Og det oplever jeg meget tit selv. Jeg havde en meget sjov oplevelse her, hvor jeg skulle have en ny bil. Og nu er jeg jo så, nu har jeg jo som sagt formastet mig til rent faktisk at lave en familie også. Så det vil sige, at i min bil, der skal også være plads til for børn. Den kommune, jeg bor i, kunne ikke forstå, at der skulle være plads til mine børn i min bil. For bilen var jo bevilget til mig. Og som sådan var det jo ikke mine børn, det kom an på. Når jeg så spørger kære foranstaltningsdamer der her, hvad de vil sige til at være i samme situation som mig, så mener de, at det kan ikke sammenlignes. Og så er det jo igen, jeg tænker, godt, der skal rådgivning til. Der skal autoritet. Der skal specialistviden. Og det er den, vi har. Vi har den specialistviden. Vi ved, hvordan det er at sidde på de her linjer, eller gå med den her stok. Eller de her skidekrykker. Vi ved, hvordan det er at fælde dem fra brustningen. Så vi skal ikke råbe os. Vi skal ikke råbe højt. Vi skal fortælle. Vi skal forklare. Vi skal få andre til at forstå på egen krop, hvad det er, de vil sige, og hvad det er, de beder om. Fordi ellers så bliver vi jo brugt kvævlander. Og kvævlander, dem gider man ikke høre på. De skal lukke munden og gå hjem. Og det er ikke det, de skal være. De skal være de gode.